Jeg står i kø til at blive løbsløbet. Det gør jeg så i shorts, selvom det er koldt. Men det gør jeg, fordi jeg er viking. Forventer det bliver helt vildt fedt at en masse fede poster, så vi kan komme ud og opleve noget og få det rigtig hårdt, og så komme hjem med en masse oplevelser og have det sjovt. Jeg har ikke forberedt mig så meget. Jeg har sådan nogle sko, jeg går i før jeg skal på løb. Sådan, det er lidt hårdt, så mine fødder de bliver sådan lidt smule hærdet. Vi vinder, fordi vi har et godt samarbejde, og vi er fede sammen, og vi kan rigtig godt lide at være spejder, og jeg synes, det er fedt. Vi har valgt at komme fra Italien, og vi er i gang med at skrive vores ansøgning over på Green Card, så vi kan komme ind i USA. Vi vil rigtig gerne komme ind i USA, fordi vi er en meget fattig familie, så vi vil rigtig gerne prøve at udleve den amerikanske drøm. Vi skal svare på spørgsmål som navn og efternavn, fødselsdato og sted, bopæl, og så skal vi indgive nogle højder og noget på vores forskellige kropsdele, overarm og talje, og skal angive øjenfarve og hårfarve. Og så skal vi angive nogle særlige kendetegn ved en person og særlige behov. Så Jodi, I er godkendt. Vi er lige kommet ind i Amerika, så skal vi til et by, der hedder Deadwood med jernbanen. Og anden plads, det er den forreste vogn. Det er så den uden lys. Men så er det. Det går lige så. Så er vi glade for, at vi skal på 3. klasse. Jeg har set efter, der er kun 4. Så hvis I ikke tænder pandelamperne, så har I sgu en chance. Det er godkendt. Tak for det. Der er nybooket fra Deadwood. Okay, vi har en meget, meget vigtig meddelelse. Vi har nogle meget, meget vigtige papirer til jer. Hvad det andet er, det er nogle... Den krypterede besked sender spejderne ind til byen, hvor mexikanerne mødes og drikker tequila. Måske kan spejderne lokke noget information ud af de fulde mexikanere. Velkommen til Fiesta Mexicana. Så hvis der er noget, vi kan hjælpe med, så må I bare sige til. Jamen, det er der. Fordi her er alle vores udklasse blevet smadret. Det er den vildeste sted. Det er fandme det værste, der kan ske. Der har lige været slåskamp i den her bar, eller i restaurant. Og så har de smadret alle glassene i går. Så derfor skal vi lave nogle nye glas og nogle bordskåner. Sådan, så de kan komme i gang med at feste igen. Med nye glas i baren er det tid til at snakke med de lokale. De ved garanteret noget om El Niño, der kan hjælpe spejderne. Alle de andre, de tog mod Cold Bay. Byen Cold Bay. Ja, der skulle være en banker, der ved de meget mere. Og han skulle over og forhandle, hvad de nu skulle gøre med det guld, der blev fundet. Hvad? Nogen der hjælper? Hjælp jer! Eller om vi kan hjælpe jer. Det El Niño, han kom bankende ind igennem det hul i væggen der. Ring til lortet. Tøm kuldboksen. Den var fuldstændig fuld tør. Ligner et slagbarn. Ja, vi skal hjælpe os. Ja, det kan I måske godt. Ja. Vi mangler...
vi mangler 3 ting. Ja, vi mangler 3 ting. Vi mangler guld, og vi mangler guld, og hvad tror I det sidste er? Guld. Nej, en vækster. Siden alt det, der er sket her i byen, så er alle guldgraverne og alle dem, der plejer at komme herhen, de er flygtet. Så vi er enormt pine, som I nok kan forstå. Ja. Så hvis I kunne grave noget guld for os, så vil det være til en enorm hjælp. Selvfølgelig. Skal vi gerne? Ja, sådan en vækstang, hvor vi skal veje guld i hånden. På et hul her i midten, og så kan du sætte den her på. Og så alt efter hvilken der vejer mest, så vil den så simpelthen vækst. Så Jeg er ved at lave sig til at sy guld. Hvis du vender det om, så er det multifunktionelt drivjern også. Er I klar til at grave guld? Det er vi. Alle de kendte guldgravere, de er jo flygtet her fra området. Det betyder, at vi har ingen indtjening overhovedet i byen. Men det betyder så også til gengæld for jer, at alle de fede guldår her, de er slet ikke brugte, fordi de går bare øde hen. Normalt der skal vi ud i søen der og grave efter guld. Det er jo ikke så godt her på den årstid. Men der er noget, der siger mig, at den her, den tror jeg er god. Lige den der er god. Vi kan prøve at se, om vi kan få noget op derfra. Det kan vi. Vi er heldige, at der er guld i. Der er sgu da guldklumper her. Allerede. Den er sgu god nok, drengen. Prøv at blive ved. Ja, det er mindst 20 ounces, det der. Hold da op, hvor det Hvor mange er vi her? var. Mange skal prøve. Hvad med bare prøv med en der? Wow! Det er sabelt flot. Italiensk fingerfærdighed. Vi har noget guld. Hey! Hallo ikke? Må vi se? Vores opgave. Lifter det lidt? Det er jo ikke rent guld, det hele. Vi kan vel godt begynde at sortere småstenene fra. Men Hvis vi smelter det op, så kan det vel blive til lidt. Et par af mexikanerne blev slået ihjel under kuppet. Bedemanden, der hentede ligene, kan måske hjælpe nybyggerne videre. Velkommen! Velkommen! Kistovich. He's a little busy, so he need a little help. Hjertelig velkommen i min lille butik. Jeg hedder Fino Kistovich. Jeg er russisk immigrant. Derfor har jeg et lille hyggeligt hus, der bor herinde. Her der laver vi kister, som vi gjorde i det gamle Rusland. Lækre, flotte, godt håndværk. Og der er gang i butikken, fordi vi skyder godt dage med hinanden alle sammen. Lækker, lækker, lækker. Jeg har et stort problem. Stor efterspørgsel. Min sav er i stykker. Can you help me med at lave en sav? Vi er lige i gang med at lave sådan en sav, fordi at heroppe i kisteværkstedet, der er deres sav gået i stykker. Så vi hjælper dem lige med at lave en ny. Ja. Så kan I selv vælge. Bedemanden er så glad for sin nye sav. Han fortæller spejderne, at guld er blevet fundet på jordlod 47A, der ligger lige i nærheden. Her holder Black Jack, der er Johns ven, banditterne væk. Han plejer at være en festlig fyr, så han kan garanteret hjælpe spejderne. Velkommen til John Money's jordlod. Hvis I skal vide noget med El Nino, det kan den bartender derinde fortælle jer. Men bartenderen er desværre lidt arroganto. Så han snakker kun med folk, som har pæn mustachio. Ja? Så I får materialer til at lave lille mustachio. Mens I laver mustache, I skal gennemføre Mexikaner-test. Er I klar til Mexikaner-test? Ja. Det er 5 test rundt i skoven. Farlige Mexikaner-test, så I kan bevise, at I har guns. Tekster, ja! Hvad er det så? Så skal vi da have 4 glas på bordet. Og velkommen til. Altså her i Mexico, der drikker vi tequila. Og en af vores store specialiteter, det er jo tequila med tequila-orm i. Så det vi skal have, det er, at I alle sammen tager en tequila, og så får I et lille orm ned i. Men nu slår vi jo en 6'er, og det betyder, at I får et ekstra tequila-orm.
Og det er super godt. Det er godt for jeres helbred. Det er godt, når I skal videre. Det er proteiner. Så skal vi finde nogle lækre rum til jer. Vi er ikke klar nu. Sådan der. Skål! Skål! Og ned med det! Kom, ned med det! Sådan! Det smager godt! Sådan der. Vi kommer til at hælde nitroglycerin på den forkerte flaske. Så derfor så skal vi have det over i den der. Men nitroglycerin er meget eksplosiv, så der er en sikkerhedsafstand. Og sikkerhedsafstanden, den passer med den her cirkel. Derfor har vi bundet 4 snore i flasken. Det er kun dem bag. Lidt længere til dig. Nej, til den anden side. Vi skal have jeres guld med. Og så skal I holde rød til venstre, og så skal I have grøn til højre. Og så er det bare hjem. Yes. Og så under her. Sådan der. Kom nu! Rør topperen godt. Vi skal have en til at sikre ham, og vi skal have en til at backup-sikre. Hjelm på alle sammen. Ja. Ud af selerne. Som I ved, så kan alle mexikanere kaste med dynamit. I har 3 forsøg, og den der er længst væk giver flest point. Den der tælles på giver færrest point. Så er det bare at gå i krig. Hej caramba! Jeg skal lige høre dig. Nu er jeg ikke stået og fortælle jer for mig, fordi information det er ikke gratis, nej? Det er hvad jeg mener. Kan I betale information? $1. Hvad er de penge på papir? Ja, nej. Alle kan tegne penge på papir. Men fordi I er der flinke, jeg er der flinke, vi alle sammen er der flinke. Nej. I kan få sådan en. Nej. Men hvis I vil prøve måske finde en linje, i morgen der bliver der byfest i Deadwood. Jeg ved ikke om man kommer, men sandsynligt er der. Twins! Goddag og velkommen til Deadwood! Yay, tak! Vi har der er fest. Der er fest. Velkommen til byen, hvor mexikanere og cowboys de mødes i god orden. Byen, hvor det er vigtigt, at I får jeres penge til at yngle. Og byen, hvor det er vigtigt for jeres maver at gå ned og besøge den udstødte bar, Fjorte Nutria. Der er byfest. Ja, det er byfest. Og så casino, og han kan altså hjælpe lærerne med at sy. Det er simpelthen, at I skal slå et reb, der er lige så langt som Juan Rodriguez Slemos Bandidos. Han er høj. I må ikke gå tæt på ham. Han er værd i. Satser I? Ja. Hvor meget? 35. 35? Så mange penge har et lille fattigt fængsel, der ikke langt tilbage på. Det er vist en åbne my. Det er... Så var det du deroppe, Slem. Det er, når I æder med en knop, men I har gjort det godt. Så skal vi hjælpe jer. Hvad kan vi skrive på her? Hvor mange har I? 110. Hvad giver det? Dividerer det med 5? Tak. Vi tjekker lige. Super. Dejligt.
have gang i noget rigtig lækker Amerikansk mad. Amerikansk mad. Pandekager og spinach og kålsalat. Kålflor. Og så har vi lavet nogle kartoffelpandekager. Og vi prøver jo lidt frem med at finde ud af, hvad vi skal fremstille pandekager. Om det skal være grydepandekager eller låg pandekager. Ja, låg pandekager. Så vi arbejder på sagen og laver et rigtig godt måltid. Blandekage med sirup og nødder. Ja, nødsirup. Vi har selv lavet noget ud af cashewnødder blandet med sirup. Til byfesten får nybyggerne information om den lyssky Miss Kitty Saloon. Velkommen til Miss Kitty Saloon. Tak. Er du Miss Kitty? Det er jeg nemlig. Goddag. Jeg kan forstå, at jeg har nogle informationer, som I måske er lidt interesseret i. Det kan godt ske. Det er sådan en lille handel, vi er ude i, hvis I skal have de informationer. I skal lave en vifte. Ja. Til Miss Dolly. Eller til Miss Kitty. Og ude blandt de her iblandt, der sidder der 5 handelsrejsere, som har nogle ting, I skal forhandle til. Og de kan både sidde og spille og over i hjørnet stå derovre. Ja, jeg kan forstå, at jeg står og mangler nogle materialer. Ja. I har snakket med de fik nogle damer derovre, ikke? Jo. Ja. Jeg har jo noget elefantgræs, som I godt kunne bruge til jeres lille opgave. Men det er jo ikke gratis. Det er ikke gratis. Men ligesom for at starte ud, går I så ikke op og køber noget drik til os? I kan få nogle penge her. Jo. Så... Og mit skal være varmt. Yes. Og noget koldt til mig og damen. Yep. Jeg har lidt koldt, så hvis I kan varme lidt op med armbøjninger, så det er udmærket. Det er fint. Du har fået varme, ja. Det var noget elefantgræs, vi kom fra. Ja, det var det jo. Nu er det tørst, og det var varme. Jeg har vel ikke andet, jeg kan spise. Hvis det eventuelt var. Jeg tror, jeg har en muskelbar. Kan man få en bid af den eller noget? Værsgo. Tak for det. Nu er vi færdige med at arbejde herinde. Har I lavet det? Ja, det har vi. Det er jeg så glad for. Så det er nu, vi skal lave byttet endelig? Ja. Jeg har nogle informationer, I måske gerne vil have. Ja. Jeg har en idé om, I gerne vil. Så jeg vil måske anbefale, at I tager ud forbi guldgraverne. Vi er i gang med at lave noget kajevurst til Hans, og det er noget pølse, hvad er det egentlig? Vi har bare proppet svinekød og kaj og løg, og så propper det noget i tarm. Jeg tror, at kvaliteten er ikke så god, fordi at det er anden gang, vi besøger, det er den anden faldt i den, så jeg tror, at kvaliteten er skidegod. Ja, jeg tror, nu har vi noget erfaring med det der. Jeg tror, at det går bedre end anden første gang, nu har med at putte til noget. Jeg tror aldrig, jeg vil en pølse med mit liv. Var det noget, hva? De her. Det er lækkert kød. Hakke. Ned i tarmen. Og så hen og stege. Og så er der mad til Heinz. I svinefedt. Tænk, at han ikke vil have vores lækre stuning. Ja. Det smager så fantastisk, at siger han, den her sugemure. Og jeg synes, det bare en kvart. Det er altså... Det er sådan noget skærmt. Det har vi spist i mange år. Det smager så fantastisk. Han er en tosso. Han er simpelthen, jeg forstår det ikke, hvad han vil med. Kajvurs, siger han.
så bare sæt jer ned og hold jeres pølse varme. Jeg tænker på, at I har den serveret klar, sådan som I gerne vil have den serveret klar. Ja. Og lidt ærgerligt at have lagt al den energi i det, og så kommer I ned til Heinz, og så er den ubrugelig eller forkert på en eller anden måde. Den er sikret på alle måder. Den er god fast. Fin duft af kaj. Det skal nok gå. Sikkerhedsreglen, man altid hovedet først. Det der i hårdest. Ja. Så altid tage frem hovedet først. Ja. En kajwurst til mig? Ja. Nej. Ja, det der irske stue, det smager af helvede til, vil jeg bare lige sige. Ja. Det vil jeg nok sige. Det der, det var da spændende. Så må vi jo se, om den kan leve op til din mors standard, jo. Ja. Nej, hvor var det pænt af jer. Sådan at komme og give mig en kajwurst. Men nu hvor vi har din opmærksomhed, så vil jeg lige høre... Ja, det ser dejligt ud. Det vil jeg nok sige. Hold da. Ham er... Ekstra på. Nå. Det er jo Ostindisk karry, er det ikke det? Jo. Hvor dejligt. Hvorfor kommer I bare sådan anstigende og begynder at give mig pølser? Jo, men det var fordi, at vi hørte, at det sløder ham her. Vi har hørt, at du har mødt El Niño. El Niño? Ja. Ja, for satan! Ham skal I passe på. Han er en kujon, en bandit og en sløde. Hvis jeg kommer i nærheden af ham, så skal han få kærligheden at føle. Og jeg håber sandelig også, hvis I kommer i nærheden af ham, I gør noget ved ham. Ja, men hvis I skulle begynde at komme på tæt hold af El Niño, skal I vide noget om ham. Det er nemlig sådan, at han ser ikke særlig godt på sit højre øje. Og nu vil I bare gerne videre. Ja. Yes. Det bedste bud, hvis I skal videre og se om I kan finde nettet, det er Fort Mondeo. God aften. Og velkommen til Fort Mondeo. Det her, det er Hærens træningscenter. Det her, vi hjælper folk med at klare sig. Det skal klare de forskellige opgaver, vi har. El Niño, siger det noget? Ja. Vi er lidt folk i undertal. Vi kan godt bruge lidt folk ekstra. Vi kan jo tilbyde jer lidt rekruttræning her på fortet, så I kan komme i god form og blive helt skarpe i forhold til at færdes derude på brænden. Mens I er herinde for fortets mur, der får I et patruljenummer, der hedder 22. Velkommen til. Hej, det er med mudder. Fantastisk. Vand. Fantastisk. Okay. Klar. 4. 5. 2. 3. 2. Rolig under, så må det jo videre til næste fase. Alle skal under. Ja, tak. Tony og hans folk sender nybyggerne videre til OK Corral. El Niño skal mødes her med sine banditter næste morgen, og rygterne siger, at der skal være et stort opgør. Det er nu! Det er tiden for det endelige opgør! Det er nu! Vi smadrer John Money og alle fjolserne! Mapache er klar! Det har været rigtig koldt, og det har været rigtig blæsende, og vi synes, I har gjort det super godt. Udover at det har været rigtig koldt og blæsende, så har det været hammersvært for jægerne i år at finde alle spejderne. Det har været et rigtig svært terræn, og der er rigtig mange heldezoner, der skulle afsøges i år. Det har vi også godt kunne se, og det håber vi, at spejderne og jægerne har nyt. Der er 2 konkurrencer for jægerne. Den konkurrence, der gør det hele lidt mere festligt, nemlig udklædningen, og det er den, vi starter med. Bagefter tager vi
det store trofæ for den samlede førsteplads for jægerne. Og på en meget flot og velfortjent førsteplads, som vi gerne vil se heroppe, har vi nummer 1 med 80 point, Shark Attack. Præmien er en kasse øl, som Shark Attack de kan nyde senere. Og sidste års vinder, Guldkorn, de har allerede været henne og sabotere en af flaskerne med lidt ekstra udklædning. Så tillykke til vinderne, giv dem en hånd. Det har været meget tæt i år. Det er faktisk først sidste nat, det er blevet afgjort. Der har faktisk været 5 med i kampen om det. Og på en flot førsteplads har vi med 553 point Josus med flere. Og vinderne de får også et flot guldmærke, som er et bevis på, at de har vundet Apokalypseløbet. Udover guldmærket, så får de en termokop fra Apokalypseløbet. Men som de hørte før, så har det været lidt svært for jægerne at finde spejderne. Og det er faktisk sådan, så der er 2 patruljer, som der kun er blevet taget 1 gang i hele weekenden. Og så må vi jo stå og sige, men hvem af dem er så snigerne? Den ene patrulje er på 4 personer. Det er Fix fra tidligere Brejning. Og den anden patrulje er Filur. Og de var på 5 personer. Og vi blev enige om at sige, at så vinder Filur, fordi de var 1 mere til at snige sig. Så vi vil gerne sige Filur heroppe. Og som præmie, så får de en apokalypseløbsbuff, så de kan gemme sig endnu mere næste år. Giv dem en hånd! I spejdernes konkurrence, så bliver vinderne for andet år i træk Fix med 282 point. Fix, de skal selvfølgelig også have noget at varme sig på, så de får også en apokalypseløbs termokop.